alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen til alle jer nye, der er kommet til. Mit navn er Amalie, hvilket I nok godt vidste, fordi at det hedder min kanal. Men ja, jeg ligner et spøgelse lige nu, fordi at jeg er meget ens i hovedet, uden nogen farve, men fordi jeg allerede har lagt min face, som er pretty much flawless, ud over den der lille bums, jeg har der. Men sådan er det, når man drikker en masse alkohol, så kommer sådan nogle små venner frem, og det er der ikke så meget at gøre ved. But anyways, jeg tænkte, at jeg godt vil lave en chit-chat, gør dig klar med mig video i dag, fordi jeg skal i byen i aften og fejre min hue endnu en gang. Jeg har den ikke lige på nu, det kommer på til sidst. Og så tænkte jeg, at jeg havde lyst til at hyggesnakke lidt med jer, fordi at der er sket en masse på det seneste. Jeg vil bare give jer en lille live update. Selvom I selvfølgelig har fulgt rigtig meget med i mit liv her den sidste måned. Men siden jeg stoppede den, er der jo sket en hel masse ting, så det tænkte jeg lige, at jeg vil opdatere jer på, siden I nu fik så meget at vide om min læseferie eller perioden op til, jeg fik huden på. Så tænkte jeg, at jeg vil fortælle jer lidt om ugen efter, fordi at i morgen er det faktisk gået allerede en uge siden, at jeg fik den hue på, og tiden den går voller stærkt. Jeg kan slet ikke følge med, så jeg tænkte, jeg vil opdatere jer på mit liv nu, inden der sker endnu mere. Ja, så jeg håber, I vil følge med i den her video, og hej til alle jer nye, der er kommet til. Der er nemlig kommet, hvad, over 200 mennesker til, siden jeg postede min den her sidste video, lange halve times vlog, som jeg har fået sindssygt god respons på, og mega mange søde kommentarer, som virkelig, virkelig varmer mit hjerte. Ærligt, da jeg kom hjem, jeg læste, de kom ud, jeg lavede videoen ud om onsdagen, og så tog jeg i byen om aftenen med klassen, og så da jeg kom hjem klokken lort om natten, det var faktisk om morgenen, fordi det var blevet lyst igen, fordi vi selvfølgelig lige skulle se solopgangen og have et hak i hugen. Der læste jeg kommentarerne, der var allerede der, der selvfølgelig kommet mange flere siden. Men jeg begyndte seriøst at tude herhjemme i min seng, fordi jeg synes, det var så sødt, og det varmer virkelig mit hjerte. Altså aldrig nogensinde har en video fået så god respons og så mange kommentarer og så mange visninger på så kort tid. Den er allerede op på over 5.000 visninger, og den har ikke engang været op en uge. Og på 24 timer fik den været 1.000, hvis ikke 2.000, det kan jeg ikke. Jeg tror, det var 2.000 på 24 timer. Det er rigtig vildt for mig, så jeg er mega glad. Og jeg håber, I har lyst til at følge med fremover. Så jeg tænkte egentlig bare, at vi skulle komme i gang med den her video, for jeg har faktisk en lille smule travlt. Det var også derfor, jeg allerede havde lavet mine øjenbryn og min base på forhånd. Fordi så tænkte jeg, at så bliver den her video for først ikke lige så lang, fordi min sidste video var en halv time. Og så kan det være, at det tager lidt kortere tid for mig, fordi det tager lidt længere tid at lægge makeup og filme samtidig. Og jeg snakker meget hurtigt, så lad os bare starte nu. Jeg tænkte egentlig, at vi skulle starte med øjnene med det samme, fordi at det er det, jeg plejer at gøre, når jeg skal lave det her. Jeg har købt den her skønhed Life's a Drag palette fra Luna Beauty Manny MUA's brand. Og den er seriøst gorgeous. Jeg elsker den så meget. Den er så, inspirerende. Og, altså, af alle dem, jeg har prøvet indtil videre, så er de virkelig, virkelig, virkelig gode. Og jeg glæder mig til at lege noget mere med dem. Men i dag kommer jeg bare lige til at bruge den her mest de neutrale farver. Og så tænker jeg, at jeg kommer til at lave et helt separat make-up look, hvor at jeg laver noget med de her lidt mere vilde farver. Men for nu bliver det bare lige lidt basic med de naturlige. Jeg tænker lige, at vi zoomer lidt ind. Jeg tænker lige først, at vi tager noget af Sickening, som er sådan en transition-agtig shade. Og lægger den her langs min vippekant, fordi jeg godt vil lave sådan en smoky liner i dag. Jeg kan rigtig godt lide at lave mine øjne sådan rigtig smoky, når jeg skal i byen. Altså om det enten er et smoky eye eller en smoky liner, så er det i hvert fald helt klart min go-to looks. Jeg tænker, vi kommer til at snakke lidt mere, når jeg når hen til ansigtet, fordi at det her det er lidt mærkeligt at snakke, når jeg er så tæt på. Så nu fortæller jeg bare lige, hvad jeg gør. Sådan der i sådan en vingeagtig form, og så kan vi lige tone den ud lidt bagefter. Det er bare lige for at få en guideline og... Yes, og det samme skal selvfølgelig gøres på det her øje. Jeg tager den også lidt under mit øje her med det samme, så den sådan bliver connected. Jeg filmer med naturligt lys i dag, fordi at det er vold og varme, så mine vinduer er åbne. Og jeg tænkte, at det plejer at fungere godt med naturligt lys, også fordi jeg filmer så tidligt på dagen. Så jeg håber egentlig, det ser okay ud. Det er bare derfor, hvis det ser lidt anderledes ud, at min highlighter er nok ikke lige så pop-inde i det her lys, men det er stadigvæk godt lys. Det skal lige være en lille smule mørkere og mere intens, så jeg tager farven Mug, som er sådan en mørkebrun farve, og lægger den med en mindre børste tættere ved mine lashes. Og den trækker jeg også en lille smule hernede under mine øjne, uden at det bliver alt for mørkt. Jeg kan faktisk ret godt lide det her. Jeg går lige ind og lægger en tynd streg eyeliner med min NYX. Flydende eyeliner, Liquid Matte Eyeliner, tror jeg den hedder, som jeg er virkelig ved at løbe tør for. Så jeg laver lige en tynd streg for at skjule de falske øjenvipper. Det var det ene øje. Okay, min kamera stoppede lige. Jeg ved ikke, hvornår den gjorde det, men jeg har i hvert fald fået lagt eyelineren på begge øjne. Og jeg tænker lige, at jeg vil tage den sorte farve Shady i paletten her.
og gå ind med sådan en flad børste og lige lægge ovenpå. Også igen, fordi det bare giver en mere smoky effekt. Okay, det blev lige hurtigt lidt mere sort, end jeg havde regnet med. For at gøre, at mit innercorner bliver lidt bright og lys, så tænker jeg at gå ind med den her Make a Revolution Foil øjenskygge ting, fordi den er voldercool. Den er godt nok lidt lyserød, og det vil nok passe lidt bedre med en guld til det her look, men altså, nobody knows. Det var det for øjnene. Eller, I ved, nogenlunde. Så er det videre til ansigtet, og det er nu, det bliver lidt nemmere at snakke. Som altid, jeg ved godt, at jeg bliver træt af det, men jeg har altså ikke andre gode bronzers. Så går jeg ind med min Benefit Hoola til at varme lidt mit ansigt op, fordi at det er rimelig flat. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I nok godt. For jeg føler, at jeg ser 30 gange så flad ud på kameraet. Sådan kan man overhovedet se, at jeg har en næse og sådan. Jamen, det der så er sket i mit liv, siden at vi snakkede sidst, der hvor I så mig for min hue på, der er sket mange ting. Vi havde, vogntur i lørdags, eller ja, dimission og vogntur, eller hvad hedder det, translokation. Det er ligesom dimission i folkeskolen, hvor man kommer op og får sit afgangsbevis, og det gik super fint. Og så bagefter, så skulle vi ud og køre i vogn, og det var seriøst. Ærligt, i lørdags, det var den bedste dag i hele mit liv. Det var så sjovt. I drømmer slet ikke om det. Altså, I ved, ens forældre siger jo altid, at man skal glæde sig til vognturen, og de husker stadigvæk den dag, de kørte i vogn, og det er bare det sjoveste nogensinde. Og du ved, man tænker, ja ja, det bliver sjovt, men så sjovt bliver det heller ikke. Eller du ved sådan, det bliver sjovt, men du ved, man tænker lidt, at de overdriver, ikke? Men så tænker jeg bare lige at sige til alle sammen, at det gør de virkelig ikke. Altså, det overgår alle forventninger. Alle forventninger. Det, at der er ikke noget bedre i verden. Og jeg savner det allerede, og når jeg har hørt vogne her i dag og i går, så tænker jeg bare, åh, gid det var mig. Fordi at det er bare slut, og det gik så hurtigt, som du ved, det tager jo hele dagen, ikke? Sådan, vi kører de sådan 11 timer. Men tiden går simpelthen så hurtigt, og det er bare virkelig, virkelig, virkelig det sjoveste nogensinde. Fordi at man er så glad, ikke? Altså det er sådan officielt slut nu, hvilket er fedt. Også lidt trist, fordi at, altså jo, jeg kommer til at se min klasse igen, men det er jo ikke garanteret, så det går bare der nogen, der ikke dukker op til de der class reunions, eller hvis vi skal i byen alle sammen. Så man ved aldrig, hvad der kommer til at ske. Men hold da op, altså man er simpelthen så glad, fordi man er glad så meget, og man er glad, fordi det er sjovt, og man er høj på livet, fordi man er færdig med skole, og har klaret det, og har huen på, og hele livet er bare godt. Og så spiller der bare god musik, og der er god stemning, og det er f***ing sjovt at stå og køre, og folk dytter og vinker, og råber og er glade os, og der er ærligt talt ikke noget bedre. Jeg vil bare sige til jer, at jeg synes ærligt, at de 3 år i gymnasiet er vognturen værd. Så tag gymnasiet, eller HF, eller HHX, eller HTX, ærligt bare for at prøve at køre i den goddamn vogn. Det er virkelig en once in a lifetime experience, og det er noget, jeg ved, jeg kommer til at huske resten af mit liv, og det var så sjovt. Seriøst. Jeg tænker, gå ind og følg mig på Instagram, fordi jeg filmede en masse stories og lagde op, og jeg tænker at lave sådan et højdepunkt med alle dem samlet, så man altid kan gå ind og se dem. Både til jer, men også til mig selv, så jeg altid kan huske det. Jeg har dem selvfølgelig også på min telefon. Men det er bare et fedt minde at have, og ærligt, det kan virkelig, virkelig anbefales. Og hvis I går i gymnasiet lige nu, eller planer om det, så glæder jeg så meget. Altså, det bliver ikke bedre end det. Og så er det sagt, og jeg har sagt det mange gange nu, men det bliver altså bare ikke bedre end det. Og sådan er det. Prøv at se, man kan næsten ikke se mine highlighter, når jeg filmer med naturligt lys. Jeg går lige med min Milani blush og tager lidt på mine kinder. Men ja, altså nu er det jo slut, og ja, det er så mærkeligt. Det er virkelig mærkeligt at være færdig med skole. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal føle indeni. Så her nu, så skal jeg bare arbejde lidt. Jeg har fået arbejde i Tivoli, til jer, der ikke vidste det. Så hvis I kommer i Tivoli, så kom hen og sige hej. Find mig gerne. Jeg siger ikke helt præcis, hvor han i Tivoli arbejder, men jeg arbejder der et sted. Så hvis ikke jeg har alt for travlt, så er jeg da frisk på en lille samtale, selvom at der står i min kontrakt, at man egentlig ikke må. Men hvis der ikke er nogen kunder, så kan man godt snakke lidt. Det kan i hvert fald være hyggeligt at møde nogle af jer. Så nu skal jeg lige nyde de sidste tid, hvor jeg kan have min hue på. Jeg ved forresten ikke, hvor lang tid man kan hue på. Hvis I ved, hvor lang tid det er, man normalt har sin studenterhue på, efter man var færdig med gymnasiet, så skriv det lige nedenunder, fordi jeg har seriøst ingen idé. Jeg har absolut ingen idé. Jeg tænker lidt måske sådan noget 2-3 uger. Jeg håber lidt på 3, men jeg ved ikke, om det kun er 2, fordi så er det her min sidste uge. Men jeg vil jo gerne have den på så lang tid som muligt, så please skriv til mig, hvis du ved, hvornår det er sådan, hvornår det ikke længere er socialt acceptabelt at have den på.
Så jeg tager lige noget setting spray på. Jeg bruger bare lige den her. Jeg har ikke taget min vifte med herhen. Jo, jeg har. Jeg elsker synes, det gør det her. Åh, det er virkelig varmt. Hvad er det der? Lad være med det. Ja, det ser meget mærkeligt ud lige nu, fordi jeg har så meget mascara på mine undervipper og ikke på mine overvipper. Men det er med vilje, fordi der kommer øjenvipper på lige om lidt. Så dem tager jeg lige på off-camera, og så vender jeg tilbage, når jeg har dem på. Så er jeg tilbage, og der er sket lidt en forandring, må man sige. Jeg har fået huden på. Jeg har lige sat mit hår i de her to flætninger, fordi at det er simpelthen for varmt at have det nede. Og det eneste, jeg rigtig kan gøre ved at sætte det op, når jeg har huden på, det er at tage det i flætninger eller rottehaler eller en lav hestehal. Men jeg føler flætninger. Vipperne sidder på nu. Tag lidt smykker på. Og så mangler jeg egentlig bare læberne. Min halskæde er fra H&M, by the way. Og det er min ørering også, hvis I var i tvivl. Min hue er fra CL Seifert, tror jeg det hedder. Jeg tænker bare at tage en Nude Lipgloss på, as usual. Det er sådan mit go-to læbeprodukt, når jeg skal ud til fester eller sådan noget. Fordi det er super nemt at touche op. Fordi det er noget, ligesom jeg gør lige nu, så kan jeg bare tage det på uden et spejl. Og det er behageligt og rart. Og på, og det fader pænt. Sådan der. Og det her, det er mit look for tonight. Det er lidt simpelt, men alligevel kan jeg godt lide. Der er et eller andet ved en smoky winged liner, der bare... Jeg bare rigtig godt kan lide. Så det her er det færdige look. Jeg håber, at I kunne lide det, og jeg håber, at I nød min lille chit-chat-video. Gør det klar med mig. Update, ikke fordi, at jeg sagde sådan vildt meget mest om vognturen, som var amazing. Og igen, hop ind på min Instagram for at se nogle klip derfra, når jeg lige får lavet det der lille højdepunkt. Ja, hvis ikke I har set den nu, så vil jeg anbefale, at I går ind og ser min vlog, den video, der er kommet op lige før den her, så den kan I bare gå ind og se. Så hvis du kunne tænke dig at lære mig lidt bedre personligt at kende og se noget om, hvordan det er at have læsevalg, eller hvordan den sidste måned i gymnasiet den er, i hvert fald hvordan den var for mig, så synes jeg klart, at du skal hoppe ind og se den video. Men jeg håber i hvert fald, I kunne lide den her video. Og jo, forresten, hvis I kunne tænke jer sådan en video, hvor jeg snakker generelt om gymnasiet og giver tips og tricks og fortæller sådan lidt af hvert sådan en alt om gymnasiet video, som nogle af jer nemlig har efterspurgt, så skriv det gerne lige nedenunder, fordi at så vil jeg klart lave sådan en. Jeg tænker, hvis I har lyst til at se den, altså jeg måske vil lave den sådan hen mod slutningen af sommeren, lige inden skolestart. Så dem af jer, der er interesseret, kan se dem. Dem af jer, der måske skal starte i gym, så jeg har en lille forsmag på, hvordan det kommer til at være. Eller jer, der ikke ved, hvad I skal lige nu og går og overvejer gymnasiet, så kan I i hvert fald se den og få noget at vide. Så hvis I kunne tænke jer at se det, så skriv det endelig til mig nede i kommentaren. Og så giv videoen et thumbs up, hvis du kunne lide den. Og abonner, hvis du gør det i forvejen. Og husk at trykke mig en lille klokke, så du altid ser mine videoer i din feed. Fordi at ellers er det ikke sikkert, at man gør det, åbenbart. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!